Det er til mig. Dag. Dags. Dag. Goddag. Kom. Sig mig. Hvem var det? Det var en gæst til William. Kom så, Tom, lad os se at blive færdig. Hvad for en gæst? Det var en ung dame. En pige? Ja. Og I givet ham lov til det? Selvfølgelig, din bror er et voksen menneske. Han må så få besøg af hvem han vil, bare de opfører sig ordentligt. Ja, men en pige. Og de sidder nok bare og kysser hinanden. Så, Tom. Se så, kom op i din seng. Kom så. Up. Så. Og læg dig så ned og sov. Åh, må jeg ikke gå læse lidt først? Læse? Ja, det bliver kun et lille øjeblik, så. Hvad vil du have? Anders Hall. Den ligger inde hos Vilja. Ikke, du kan koncentrere dig om det der for øjeblikket. Hey, det er fandens det spektakel, han laver dernede. De mand er spektaklet, men han er dernede sammen med det pigebarn. Du tror da ikke, at... Nej, selvfølgelig tror jeg ikke det. Men de kunne da akkurat lige så godt have siddet heroppe hos os. Hvorfor sagde du ikke det til ham? Fordi jeg ventede, at du skulle sige det. Dig har han respekt for. William, respekt for mig. Hør, han spiller ikke mere. Hvorfor spiller han ikke mere, Ernst? Det ved jeg ikke. Han foretager sig vel noget andet. Hvad for noget andet, Ernst?